Ja, det her det er vores fremlæggelse omkring vores teknologiprodukt, som vi har skulle lave i metalværkstedet, og vi har valgt at lave et tøjstativ, så vi vil vise hele processen bag det. Det første, vi startede med at gøre i vores proces, da vi skulle udvælge vores produkt, det var at lave et mindmap. Vi kom simpelthen med forslag om, hvad vi kunne lave i metalværkstedet. Vi gjorde så det, at vi samlede alle vores idéer i et stort mindmap, og så derfra tog vi udgangspunkt i, hvad der ville være bedst at lave, og hvordan vi kunne lave det bedst. Og på den måde fandt vi frem til vores endelige produkt, som skulle være et tøjstativ. Anden del af processen var så at lave en kravsmatrix. Vi havde valgt et produkt over for vores mindmap, i det her tilfælde et tøjstativ, og herefter så valgte vi så at komme med 3 forskellige bud på et tøjstativ. De kan så ses hernede. Der var vores L-model, som er den, at vi er endt ud med. Så er der en A-model og en C-model. Ud fra det så fandt vi så ud af, hvilke forskellige krav, der burde være til det her. Det kan være sådan noget som stabilitet, hvor meget materiale man bruger, sådan nogle ting. Og dem har vi så på en skala fra 1 til 5 prioriteret forskelligt i forhold til, hvad vi synes er vigtigst i forhold til at få et godt tøjstativ. Ud fra de her prioriteringer har vi så lavet et scorecard. Vi har simpelthen haft et krav, og så har vi ud fra det krav set på hver enkelt model og fundet ud af, i forhold til det krav, hvor godt er det så på en skala fra 1 til 5. Og det kan man så se i det scorecard, som kommer ind på skærmen nu. Der har vi simpelthen sat det ind, sådan så at man ganger de to, eller plusser de to med hinanden, og så finder man ligesom ud af, hvordan hver enkelt model ligesom passer til hver enkelte krav. Og ud fra det, så var der egentlig sådan en ret klar vinder på L-modellen, og det var simpelthen derfor, vi har valgt at lave den. Vi har så også valgt at lave en tabel tilhørende til det her scorecard med begrundelser for hver enkelte valg af score, som der er givet til henholdsvis kravene og til hver enkelt model i forhold til kravet. Og det har så skabt den her prioritering, som vi så har taget over et spørgeskema, som har været med til at udforme den her kravsmatrix. Så den næste del af vores proces, det er vores spørgeskema, som er lavet samarbejde med vores kravmatrix. Vores fokus ligger ud fra de prioriteringer, vi havde for vores begrundelser og vores scorecard. Så derunder ligger vores design, forbrug, efterspørgsel, og så derefter kom bearbejdelsen. Under vores design ligger f.eks. ting som holdbarhed og stabilitet, som vi skulle spørge selvfølgelig vores kunder omkring. Og hvor forbruget, hvad for en pris vil de gerne betale for det produkt, de skulle købe. Til sidst, efter alt vores spørgeskema har fået vores svar, bearbejder vi selvfølgelig svarene, så vi kan se, hvilken procentdel, hvor mange svarede hvad, og hvem vil gerne have hvad. Og derefter fastsætter vi vores målgruppe ud fra de svar. Det næste stykke er så målgruppen. Her er det vigtigt, at vores spørgeskema, at vi ud fra de svar, ligesom fastsætter den målgruppe, som vi skal ramme. Da vores projekt er målgruppeorienteret, er det derfor vigtigt, at vi ud fra vores spørgeskema fastsætter en helt bestemt målgruppe. Den målgruppe, vi har valgt, det er kvinder, da det er et tøjstativ. Fordi at der er ikke lige så mange mænd, der vil købe tøjstativ, som der er kvinder. Samtidig ligger det omkring de unge, de der 15-25-årige, hvilket er det samme som er dem, der har svaret på vores spørgeskema. I forhold til hvilken segment de er, så er det moderne fællesorienterede. Det betyder, at de går op i sådan noget som økologi og gerne vil have det sådan lidt naturvenligt faktisk, og lidt rent. Man kan sige det sådan, at det er også den type, der godt kan lide lidt råt, og derfor sådan ikke går op i, at det skal være det vildeste mærkevare. I forhold til vores segment, så kan man ligesom sige, at det er københavner-typer, der godt kan lide det her med, at det skal være lidt selvlavet, hvis man kan kalde det det. At det er noget, der ser ud som om, at de har selv produceret det, men det er lidt råt og lidt sejt stadig. Til sidst havde vi selvfølgelig produktet og arbejdsprocessen, hvor vi rent faktisk skulle lave vores produkt. Før vi gik i metalværkstedet, der skulle vi først lave vores prototyper. Og der lavede vi en prototype af alle de forskellige modeller
fordi vi ville have med i kravsmatrixen, hvordan de holdt op rent materialemæssigt, og hvor stabile de forskellige modeller var. Efter vi så havde valgt vores elmodel, der gik vi så i gang med at skære vores rør ud. Til at starte med regnede vi med, at ledene på vores tøjstativ, de skulle være bøjet, fordi at vi prøvede at lave vores tøjstativ efter nogle modeller, vi havde set, der havde at gøre med rør. Vi fandt så hurtigt ud af, at de maskiner, vi havde til at bøje, de ikke kunne bøje stængelser af den tykkelse, vi skulle bruge, og heller ikke i den vinkel, vi skulle bruge. Så derfor så tidligt i processen fandt vi så ud af, at i stedet for så skærer vi vores led over i vinkler, så vi kan få de helt rigtige vinkler og de helt rigtige mål. Grunden til, at vi har ledene, det er fordi, at i vores projektbeskrivelse, der stod der, at vi skulle kunne transportere vores stativ ind og ud af en dør, en person. Og derfor så har vi valgt at sige, okay, så gør vi det så transportabelt som muligt, når det kommer til nedpakning. Og derfor så har vi selvfølgelig scorer i alle ledene, så de ligesom kan skilles fra hinanden og samles helt vildt nemt. Målene, som vi brugte på vores produkt, dem fandt vi ud af, efter vi havde lavet en detaljeret tegning af præcis, hvad for nogle længder stænger vi skulle have, og derefter regnede vi så vores vinkler ud. Det betød så selvfølgelig, at lige pludselig så skulle vi ikke bare skære stænger ud, vi skulle også svejse. Der kom der så nogle ekstra komplikationer med, at vi ligesom skulle først have svejset dem ordentligt fast, så de ikke knækkede, og derefter så skulle vi have slibet produktet, så der ikke var en masse små bump på efter svejsningen. Og derefter skulle vi så bore, og der var det meget vigtigt, at hullerne de ramte præcist igennem begge stænger, både ledene og de indre stænger, fordi ellers så kunne vi ikke få skruerne hele vejen igennem. Og efter vi havde gjort det, så var det selvfølgelig bare lige at teste og finpudse og rette til. Ja, så endte vi ud med et tøjstativ. Vi har også lavet et problemtræ over det problem, som vores produkt løser. Og der har vi kigget på, hvordan at hvis du ikke har noget sted at hænge dit tøj op, så har du nogle følgeproblemer. Og der er selvfølgelig også nogle ting, som bliver gjort nemmere ved, at du har et sted at hænge dit tøj op. Det er en meget problemfokuseret måde at sige det på, og derfor så er det ikke sådan ekstremt vigtigt for vores produkt, fordi det ikke er et problemorienteret produkt. Så er det ikke totalt vigtigt for vores produkt, fordi det er et brugerorienteret produkt. I forhold til at alle andre udvælgelser af spørgeskemaer, målgrupper osv., det var en del af vores udvælgelse af selve produktet, eller selve processen, så er tidsplanen en ekstra lille ting, vi har haft, eller der skal være, for at vi kan have et overblik over, hvad der skal laves, og hvornår det skal laves. Så vi har tidsplanen her. Og tidsplanen handler egentlig bare om disponering.